Ja, vi har så fået statuen Afrodite for Knidos, som er blevet lavet i ca. 350 før Kristi fødsel. Og den her periode, hvor Afrodite er blevet skabt i, det kaldes senklassisk tid. Og senklassisk tid varer, som der står her, fra 400 til ca. 336 før Kristi fødsel. Og noget af det første, som vi kan se, som kendetegner Afrodite, hun er fra den senklassiske tid, det er, at hun har den her S-position, eller S-stilling, som man kalder den, som er meget brugt under den senklassiske tid. Det er en position, hvor figuren står, statuen står en smule henslængt, som man også kan se her. Lidt så der bliver dannet et form for et S, ligesom ved kropsposituren. Men S-stilling, det er en udvikling fra kontrapost, som vi blandt andet kender fra arkaisk tid og fra den højklassiske tid. Og man kan samtidig se, at der er også et kontrapoststilling her hos Afrodite, i det at hendes skulder ligesom peger nedad, mens hoften på den tilsvarende side peger opad. Så hvis man ligesom trækker to streger, jamen, så vil de altså mødes på et tidspunkt. Afrodite, hun er også den første kvindelige skikkelse, som vises nøgen. Hvorimod mænd og nøgenhed, det er altid, altså der før den her tid, altså arkaisk tid, der er det altid blevet vist nøgen. Hvor kvinder derimod, de har haft et lille klæde over sig og lignende. Noget der, hvor man kan se, at Afrodite faktisk afviger fra den senklassiske tid, det er, at i den senklassiske tid, der begynder meget at få det følelsesmæssige perspektiv med ind på figurerne, eller igen statuerne. Men som man kan se her, så er Afrodites ansigt, det er fuldstændig neutralt. Og det er jo mere et arkaisk træk, men der er også diskussioner om det her hoved, som Afrodite er på denne statue, og hovedet er det rigtige, fordi statuen er en kopi af en anden statue, så man kan ikke vide sig helt sikker på, om det her hoved det overhovedet er rigtigt. Noget andet, som man lige kan diskutere ved Afrodite for Knidos, det er, om der er den kommunikation og udadvendthed, som er meget så i den senklassiske tid. For i den senklassiske tid, så var der meget ligesom, nogle gange så var der for eksempel to figurer i en skulptur, som ligesom havde en kommunikation med hinanden, og der var en meget udadvendt kropsstilling af statuetterne. Men man kan altså se her hos Afrodite, at hun på en eller anden måde er meget sådan tilbageholden, meget indadvendt. Hun dækker over sit køn, så man ikke kan se det. Men samtidig kan man også diskutere, om der faktisk er en smule kommunikation ind over det, fordi det er påvist, at hvis man ser Afrodite fra bestemte vinkler, så kan man faktisk få øjenkontakt med Afrodite samtidig med, at man kan se noget af hendes køn. Så på den måde så kan man sige, at der måske er noget kommunikation mellem Afrodite og dem, der ser på hende, eller ser hendes statue. Ja. Kvindeidealet dengang, det var, som I kan se her, altså meget kurvet, og Afrodite, hun var ligesom der kvindeideal, og altså også for det eksotiske, var jo også kærlighedens gud, og hvor mandeidealet er helt modsat, altså de var meget atletiske og muskuløse, og man kan så sige, at i dag, der er mandeidealet stadig det samme, den er atletiske mand, hvorimod kvinderne, de er også begyndt at læne sig mere mod de her, ja, de mere muskuløse og slanke kvinder. Ja, lige præcis. Og hvis man ligesom også kigger på Victoria's Secrets modeller, som I kan se her, der altså det er ligesom forbilledet i dag for modeller, og Victoria's Secret, det er meget kendt over hele verden, og alle modeller, de prøver ligesom at nå til det her punkt, hvor de kan komme til Victoria's Secret og få deres kroppe og sådan noget. Så på den måde, så hele verden, de læner så meget, eller det kvindeideal læner så meget hen mod de her modeller, end før i tiden med Afrodite. Og man kan sige, selvom der på mange punkter begynder at bevæge sig, eller kvindeidealet begynder at bevæge sig over til at være kurvet, og man snakker meget om, at kvinder, jamen, vil gerne have, at de har nogle kurver, så er det stadigvæk, så Vasta også rigtig siger, det er jo Victoria's Secret, som stadig er ligesom toppen af toppen, så umiddelbart kan man bare sige, at vi måske bare ikke rykker os nok til, at man kan kalde et kvindeideal kurvet i dag. Og man må også gå ud fra, at Afrodite, som jo er netop kærlighedens gud, må repræsentere kvindeidealet, fordi man kan ikke rigtig forestille sig, at man vil afspejle en kærlighedsgud i datiden, som ikke var, eller repræsenterede det erotiske og det ideal, som kvinderne ligesom skulle leve op til dengang. Lige præcis.